Er vi klar? Det kommer også med nogle udbrud nogle gange, ja. Eller nogle, hvis der er noget, han ikke vil have, hvis ja. Vi laver en forkert betoning, eller sådan ja. Noget, så kommer ja. Han med sådan nogle råb, ja. Hvor man bliver helt forskrækket. Jeg elsker også, når han siger, når nogle af ting, nogle symfonier har vi jo spillet mange gange efterhånden, hvor han siger, nej, sådan vil jeg ikke have det. Så, ja. Jamen, det er det, du ville have sidst vi spillede. Ja. Jamen, åh, det er dårligt, det er ja. Dårligt. Det var en dårlig idé, jeg havde ja. Dengang. Også på et tidspunkt, hvor vi skulle spille en Haydn-symfoni, hvor anden oboen har sådan en lille krøllet melodi, og så kigger han ned på mig, og så siger han, spørger han, jamen, kender du Peter Plys? Jamen, jeg kender godt Peter Plys. Og så siger han, Peter Plys ven, Grisling, du skal spille ligesom Grisling. Nå, er det rigtigt? Og det var sådan, den har jeg ikke. Og siden der, så har jeg sådan, hver gang jeg kommer til det sted, ja. Så er det bare, så, jamen, det er da bare Grisling. Og det er det der med, at han kan skabe de der billeder til, okay, jeg ved præcis, hvordan Grisling lyder på det her sted, ikke? Det er sådan, quick. Jeg var med før Fischer, ja. Og oplevede, som I var med den allerførste dag, vi havde Fischer. Og hvordan var det? Det var helt fantastisk. Jeg glemmer det aldrig. Jeg oplevede en dirigent, som var det mest fantastiske, siden jeg spillede med Silby Darke. Ja. Jeg spillede med Silby Darke, da jeg var helt ung på konservatoriet, og fik at vide af nogle garvede orkestermusikere, at de synes, at det var lidt synd, at jeg allerede spillede med Silby Darke, fordi jeg ville aldrig opleve noget, der var lige så fantastisk. Og det havde de ret i, indtil den dag Fischer trådte ind ad døren. Han forstår at lade alle musikerne være musikere, som de mennesker, de også er. Og at han har tillid. Han har fuldstændig tillid til sine musikere. Det bliver aldrig nogensinde rutine. Det er lige så fantastisk hver evig eneste gang. Skal vi gøre det igen? Vi gør det igen.